Nå, det her det er bølger. Og det første det er den her echo-metode, som han bruger for at bestemme lydens hastighed. Han klapper, og vi kan se, at der er nogle bygninger, der er herude. Jamen så vil lyden rejse ud i alle retninger, og her mod bygningen vil det så blive reflekteret og rejse tilbage, og så kan man så måle hastigheden af det. Så er der det her med gitterligningen. Ja, det handler ligesom, hvis man sætter det her laser gennem gitteret, hvad der så sker. Og ja, det er sådan ved at kigge på tangenter af den her, hvis vi kigger på en yngre og en ældre generation. Ja, og kigger på ligesom vinklen ud til det her punkt, der er beskrevet her S. Ja, og det her med, at selve gitteret er vinklet ret på 0. orden. Og ud fra det kan vi sådan regne os frem til et slut her ved hjælp af geometri, gitterligningen. Og Plancks-kurve, det handler om, jamen, et legeme med høj temperatur har mere varmestråling, alle bølgelængder, og ved høj temperatur udsendes der også mere lavere bølgelængde, og ved endnu lavere temperatur, jeg ved ikke om jeg kommer til at forvilde nok lige der, men endnu lavere jo lavere temperatur, des højere bliver bølgelængden, og herved så får vi mere af det her infrarød stråling. Større det. Ja. Ja, og Wiens forskydningslov er så også ligesom hænger lidt sammen med det her Plancks-kurve. Det handler om, at vi kan ud fra sammenhængen mellem det her maks temperatur og bølgelængde, så kan vi sådan finde ud af både temperatur, maks temperaturen, men vi kan også finde ud af den her bølgelængde, hvor der udsendes mest stråling. Og så en lille præsentation, og jeg har så valgt gammastråling. Ja. Og hen i naturen, der findes den her type elektromagnetisk stråling, altså mest som radioaktive stoffer, og nogle beregninger, og så vi anvender denne her type elektromagnetisk stråling, for eksempel i medicinsk behandling, for eksempel sådan en strålebehandling mod kemo. Og ved udledning og redegørelse for brydningsloven. Ja, altså det handler om det her med, når vi har en plan bølge, der skal gå fra et materiale til et andet, jamen, hvor hastigheden så er anderledes, jamen vil det her bølge så blive afbøjet. Jeg har kigget på den her plane bølge, der når materialegrænsen til et punkt, og så fra tidspunktet til 1 til 2, jamen så når det et stykke, så bliver det så afbøjet og når et stykke videre, og ud fra det har vi så nogle kendte værdier, vi kan bruge, og vi kender nogle vinkler, fordi at de ud fra at vi har vores normal, og jamen, vi har også vinklen, altså indfaldsvinklen og brydningsvinklen. Og ud fra det, der bruger vi så geometri. Ja, til at gå alt det her igennem. Isolere H. Bryggene på hovedet, gange med delta S1. Og så lige her, når vi kommer ned her, jamen, så går vi så mere ind og siger, jamen hvad er delta S1? Jamen, det kan vi så beskrive som fart 1 gange delta tid
Og det kan vi sætte ind på delta S1's plads og delta S2's plads. Og så går vi ind og kigger på farten, og ved hjælp af bølgeformlen kan vi begynde at sætte det ind, og frekvensen går ud med hinanden, således vi har fået vores brydningslov. Ja. Jeg tror, måske til en eksamen, så vil jeg nok mere holde mig til papiret og gå det hele igennem, fordi at man kan nemt komme til at sige et eller andet. Ja, så er der Doppler-effekten. Øvelse 11.9.3. Der bruger jeg formlen, og så skal jeg bruge den til at udregne forskellige ting. Og så bliver jeg så bedt om også at bestemme farten i den sidste opgave. Det handler om at isolere, altså ved hjælp af formlen, der isolerer vi så farten, og så kunne bruge den i vores opgave. Ud fra de tal, vi får givet. Det var meget hyggeligt, den opgave. Og så er der Doppler-effekten, og udgangspunkt i en ambulance, der kommer mod ham her, manden her. Således at ud fra teorien, jamen, så bliver bølgelængden mindre, når den bølgelængde her. Ja. Der har jeg så skulle udlede formlen, og ved hjælp af bølgeformlen, altså når ambulancen står stille, og ligesom, så kender vi den, så vi bruger den. Og fra første lydbølge til næste, jamen så er der simpelthen farten på lyden, en tid, jamen vi har også farten på ambulancen, der også kører. Ja. Og så sætter vi så bølgelængden foran, og sætter det, trækker det fra hinanden, således at vi får, vi her, men det er den normale bølgelængde. Så derfor går det ud med hinanden, og så erstatter vi lydgange T med bølgelængde der. Ja. Og den her 11.9.4, der har jeg så faktisk gået igennem bogens forklaring af det. Bølgeformlen og T er det med 1 divideret med frekvensen. Og sat det ind på pladserne, sat fælles brøkstreg. Ja. Så kommer bølgeformlen ind, hvor F1 er isoleret. Kombinere. Reducere og få det til at se pænt ud til sidst. Så tror jeg, det er den video.